Skal vi prøve, om du kan finde ud af det? Det er sådan. Jamen, du er en god dreng. Ja, du er en god dreng. Kom, det er godt. Det var godt. Ja, det var godt. Kom. Ja. Er dygtig. Jamen, du er en god dreng. Du er en god dreng. Ja, det er du. Ja. Pas på fuldstændig. Hey. Ja, slet. Det var godt. Disney. Nej, det gør man ikke. Kom. Kør på den. Ja. Sådan. Slip. Det var godt. Disney, søg på den. Jeg søger. Jeg vil søge. Du er så dygtig. Ja, det var godt. Ja, det var godt. Ja, det var godt. Dygtig. Ja. Jamen, det er fantastisk. Du er dygtig. Ja, det er du. Det er du. Det bruger vi ikke. Det var godt. Ja, det var godt. Slip. Disney. Få den. Ja, det var godt. Ja. Sådan der. Du lærer nemt. Ja, det gør du. Disney, er på den. Ja, er på den. Det er svært det her, nu skal jeg have kamera. Ja. Sådan. Kom. Sådan. Slip. Ja, er på den. Er på den. Ja. Det snikker. Dygtig. Slip. Ja, det var godt. For det var godt. Ja. Lille dreng.